Jeg står her med Elisabeth Hansen, som er med til det her julemarked. Hvorfor er du her i dag? Fordi jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt initiativ at lave, og jeg synes, det er fantastisk at komme herude og se, hvad I formår at lave herude. Jeg synes, det er så flot. Og jeg håber, I får rigtig mange besøgende herude, der kommer og ser, hvad I kan præstere herude. Det er virkelig flot. Yes. Hvad har du købt her til julemarkedet? Jeg har købt en sæbe, og jeg har købt et glas æble-pæremarmelade. Mm. Så har jeg købt en nisse til vores juletræ. Og så har jeg købt en meget smuk kande, for jeg skal til noget. Jeg har en invitation, hvor jeg vil komme med den i stedet for en blomst. Rigtig flot kande. God idé. Men hvad synes du generelt om, udover at du synes, det er godt, for det har jo været her også sidste år. Men hvad synes du? Jeg synes, det er flere år siden, jeg har været herude. Jeg kender en, hvor jeg har passet en lille dreng for herude, så jeg har været her for mange år siden, og det var jo slet ikke det, som jeg ser i dag. Det er helt fantastisk, hvordan det har udviklet sig, og virkelig positivt. Det er så flot herude. Så jeg håber virkelig, I får succes med det der, og det er helt sikkert, at vi vender tilbage næste år igen. Så måske kigger I også over i morgen, når der er... Måske, og det kan også være, at vi kan finde nogen at tage med herovre i morgen og vise, for jeg synes virkelig, det er værd at vise frem det her. I gør det virkelig godt herovre. Vi siger tusind tak. Selv tak, og fortsat god julemarked herude. Tak. Her står jeg med Vinnie, som kan man godt sige er arrangør af arrangementet. Hvorfor valgte du at lave det til et arrangement? Vi har jo haft julemarked eller julestue på Camillagården i mange år, og vi savnede, at der skulle ske noget mere. Vi skulle være sammen på hele Odenseværkstederne, ikke kun Camillagården. Men hvorfor valgte du så at lægge det på Facebook som et arrangement? Se, Facebook bliver brugt af rigtig mange mennesker, og det er for at gøre så meget reklame for julemarkedet her som muligt, så valgte vi at bruge Facebook som en god kilde til at komme ud til rigtig mange mennesker. Og hvordan synes du så, at det er gået indtil videre? Jamen, oplaget på Facebook havde jo ikke ligget særlig længe før, end at der var allerede 100, der var tilmeldt herover til. Og i løbet af de 14 dage, hvor det har ligget på Facebook, der er der jo over 400 tilmeldte. Så jeg tror, det har givet god reklame ud af til. Hvordan synes du så, at der er jo rigtig mange folk her lige nu, men vi håber selvfølgelig også, at det kommer i morgen. Men hvordan ser det fremtiden ud? Er det noget, I kan blive ved med til næste år også? Jeg er meget overrasket over, at der allerede i formiddags var så mange mennesker. Også fra bosteder og fra andre værksteder. Og det er jo rigtig dejligt at se. Så har de i hvert fald fundet budskabet i, at vi laver et julemarked. Og når der kommer så mange mennesker, som der har gjort allerede nu, så er det helt sikkert, at det kommer næste år igen. Tak for interviewet. Det var så lidt.